Vi er jo Knuthenborg Safaripark, der jo er Nordeuropas største safaripark, og vi har været en del af kulturtjenesten siden 2012. Den læring, vi kan give børnene, er en, som stimulerer alle sanser. Så hos os, der får børnene det ind af mange veje. Altså både via lugtesansen, når de står inde foran tigerne, de rører ved tigerskin og rører ved de spidse tænder på tigerne. Det kan være, at de står ved siden af et 3 tons næsehorn, så det kan man sige, det via rigtig mange kanaler, og det hænger altså bare. Der findes en lang række læringstilbud til både dagtilbud og til skoler. Der er både det her Færd af det Vilde, som er et tværfagligt forløb, som vi har lavet sammen med Museum Lolland-Falster, som bygger på progression, kobler naturvidenskab og kulturhistorie sammen. Men så er der også selvfølgelig en masse kortere forløb til alle aldersgrupper, og nogle er halvtimesvarighed, og nogle er over flere dage, hvor vi også kommer ud hos skolerne. Knuthenborg skoletjeneste er åben hele året rundt, og vi glæder os til at tage imod jer.